Du lytter til TechFolk, en podcast om den nysgerrighed, vi mennesker drives af, og som kan opstå på tilfældige tidspunkter i vores liv. I dette afsnit har jeg givet faklen videre til Sofie Bæk, som er projektleder på DTU Skylab. Og lige nu er hun på vej hjem til Carl Holte Jensen, der er salgsdirektør i et af Nordens største fibernetselskaber. Det er både en ærlig og sårbar snak om at klatre til tops og gøre karriere, og om at bokse med udfordringer undervejs. Interviewet starter med en snak om Carls barndom, hvor forældrene var en del af arbejderklassen. Far var uddannet maskintekniker, og mor var lægesekretær, men i perioder var de selvstændige og startede virksomheder op, dog ikke altid med den største succes. Og det er her, midt i Sofies nysgerrighed på, hvordan Carls barndom viser sig i hans konstante søgen efter uddannelse og styrke af sit karriereliv, at vi hopper ind i samtalen. Tror du, der er en sammenhæng i, at der har været et arbejderhjem med lidt mere sådan ustabile eller uforudsigelige indtægter, med at du ligesom sidder et rigtig sikkert sted, og du har nogenlunde idé om, hvor du kunne bevæge dig hen karrieremæssigt, og du bliver ved med at uddanne dig, så du i hvert fald har din viden opdateret hele tiden? Ja, jeg tror, at det her med at have opdateret viden, er for mig den bedste garanti for at træffe en god beslutning på et tidspunkt, enten den er privat, eller den er i forbindelse med et arbejde. Helt sikkert. Altså, det er helt, den bedste garanti for velstand, efter min mening, det er viden. Fordi den kan du ikke tage fra andre mennesker. Du kan miste penge, du kan miste aktiver osv., men viden, den mister du ikke. Den har du. Og den kan du altid bidrage med i nogle miljøer og tjene penge på. Nu nævnte du før, så sagde du, at du delvist også var drevet lidt af frygt. Ja, det kan godt være det. Altså, jeg har set, hvad det kan ske, også med mine forældre, og har nok været en lille smule mere fornuftig end dem, sådan rent økonomisk i de beslutninger, vi har truffet. Men jeg synes stadigvæk, vi har været derude, hvor vi har bevæget os på den tynde is, både som familie og også jeg selv som person. Nu synes jeg, vi skal bevæge os tilbage til vores kaffe. Ja, det skal. Og så skal vi tale lidt om dig. Den er blevet kold. Ja, den er blevet kold imellem, men det smager lige godt. Ja, det er godt. Ja, der er lidt ekstra skrald på, ikke? Du sidder ikke meget stille, garanteret, og du snakker. Og du er sådan en, der hurtigt skaber en masse forbindelser og netværk i klassen. Og så var du fuldstændig umulig at finde på nettet, fordi at du hedder jo Carl Holte Jensen, men det hedder du ikke kun. Prøv lige at fortælle om dine mange navne. Hvad er det, du hedder? Vi bevæger os ind i en meget politisk diskussion nu. Altså, jeg er jo gift, og jeg hører til måske til en minoritetsgruppe i samfundet efterhånden. Pia, min hustru og jeg, har kendt hinanden i 25 år, og har været gift i rigtig, rigtig mange år. Og har forsøgt alt for at blive skilt, altså diverse HD-studier. men vi er altså blevet enige om, at vi synes, det er rigtig fedt at være sammen, stadigvæk. Hvor pokker var det? Det var de mange navne. Ja, det er mange navne. Du skal lige fortælle præcis, hvad du hedder. Ja, jeg hedder Carl Anders Hønggaard Holte Jensen. Ja. Og Holte Jensen var et kompromis mellem mine forældre, der hed Holte og Jensen. Da jeg så skulle giftes, der hed jeg så Carl Anders Holte Jensen, da jeg var ung. Det var i sig selv mange navne. Så da jeg blev gift, så skulle jeg blive enig med min hustru, hvad vi skulle hedde. Og nu er det ikke bare sådan, fordi man er førstefødte, og så er man nødvendigvis sådan, og så har man automatisk mandens navn længere. Det synes jeg, vi skulle have. Det synes min hustru ikke, vi skulle have. Det var derfor, det tog lidt tid at blive gift. Så vi skulle blive enige om, vi skulle hedde. Vi endte med at hedde Holte Jensen, fordi der er bindestreg. Men kompromiset var, at vi så også kom til at hedde Hønggaard, som piger hed, som efternavn. Så det var navnet, og jeg er svær at finde, og jeg er en tåbe til at holde mig optaget på mine sociale medier. Min LinkedIn-profil, den har jeg netop opdateret sidste weekend, og tænkte, der er jo egentlig ikke noget, der hedder Broadnet længere, så jeg er ikke så god til det. Nej. Men det er måske, fordi jeg også prioriterer det anderledes, tænker jeg. Ja, men det er fordi, normalt så stalker jeg jo folk på nettet, ikke? Altså, så vil der automatisk dukke nogle billeder op, eller der vil dukke en blog op, eller der vil dukke en video op, eller et eller andet. Og du er faktisk relativt anonym. Jeg har ikke lyst til det. Når jeg har fri, har jeg været sammen med min familie, eller når jeg går i et offentligt rum, så har jeg ikke behov for at blive genkendt. Men hvad så altså med... nu tænker jeg, at du har alligevel en position i selskabet, som
som er, forestiller mig, relativt ekstrovert. Altså, du må have enormt meget kontakt med samarbejdspartnere, kunder og alt muligt andet. Ville det ikke være naturligt, at man brugte en stemme eller nogle tanker, altså offentliggjorde på en eller anden måde, eller kommunikerede dem ud? Og det skal jeg blive bedre til. Og det er faktisk det er virkelig et udviklingspunkt for mig. At finde den der balance for, hvornår er det rent faktisk bidragende at deltage i en offentlig debat, og hvornår er det selvhævdende. Og det er sådan den balance, jeg godt... Altså jeg er lidt, måske lidt ydmyg i forhold til det der med, hvorfor er det, du bidrager med det her? Det skal være, fordi det skal give noget for nogen. Og det synes jeg gør i mit arbejde. Jeg synes virkelig, når jeg er ude, og når du møder smilet på mig på DTU, og når ikke du kan finde mig i øvrigt, så er det fordi, jeg er, hvor jeg er. Så jeg går meget op i at være der for dem, jeg er hos lige nu og her. Ikke dermed sagt, at jeg altid er til stede og nærværende, for det er jeg ikke. Jeg bliver også forstyrret af elementerne omkring mig. Men jeg prøver på at være til stede. Okay, men nu fanger jeg ligesom to ting, jeg synes er rigtig spændende. Fordi på den ene side, så siger du, at du oplever dig selv som relativt ydmyg. Og på den anden side, så har du jagtet en karriere, og bliver ved med at ville uddanne dig. Altså, er jo absurd nysgerrig og målorienteret. Helt sikkert. Hvordan hænger de to verdener sammen for dig? Eller hvornår er det ligesom opstået, det der spændingsfelt? Det er en rigtig god refleksion. Jeg tror, at man skal se på, hvad er motivationen for at dygtiggøre sig. Er det for at få en karriere, eller der ligger noget andet bag? Og jeg har på intet tidspunkt uddannet mig for at avancere. Jeg har aldrig nogensinde gået efter en position. Der er mange, der har spurgt mig, om ikke jeg skulle være CCO eller CEO, og så var jeg fuldstændig ligeglad med, hvad titlen er. Det er missionen og opgaven. Og jeg synes, det var vanvittigt spændende at komme til Norge og prøve at bygge en forretning op. Og jeg synes, det var endnu mere spændende at få lov at være med til at lave en ny Kalmarunion, baseret på fiber, i samarbejde mellem Norge, Sverige og Danmark. Ikke fordi vi skal have Kalmarunionen igen, men jeg synes, at vi har noget i Norden og i Skandinavien, som er ganske specielt. Og kunne man lave nogle selskaber, som er baseret på det værdisæt, som er ensartet i Skandinavien, og som samtidig binder os sammen som nationer, enten det er energi, som vi har talt om før, eller det er dataudveksling og vidensdeling, så er det et spændende projekt. Så det var denne her opgave, jeg synes var spændende, at være med til at ekspandere. Og det er rollen som at ekspandere den, jeg har været de sidste 5 år. Jeg har været udadvendt i min funktion. Jeg har skulle overbevise offentlige organisationer og private virksomheder om, at de skal indgå samarbejde med os, fordi vi har en god infrastruktur i Norden. Og det synes jeg har været super, super godt. Jeg har ikke gået så meget op i, hvad jeg har heddet, titel og så videre. Når jeg så læser, så er der nok noget nede bagved, som jeg egentlig ikke har lyst til at grave så meget i, hvorfor jeg har lyst til, eller føler behov for at blive dygtig. Der kan ligge alle mulige i underbevidstheden, jeg ikke måske har fundet nu. Men der er nok noget af det, der er drevet sådan af lidt frygt, og så er der noget, der er drevet af en følelse af forpligtelse og lyst. Altså vi kan aldrig nogensinde, jeg synes ikke, vi er forpligtet ud over vores evner eller vores lyst. Og vi er tildelt med forskellige evner og lyst, men hvis jeg har en grundlæggende lyst til at blive dygtig inden for noget, så skal jeg også jagte. Altså, okay. Og hvis jeg kan noget, og jeg kan bidrage med noget til min familie, vores civilisation, vores samfund, så er jeg forpligtet til det. Hvis jeg kan arbejde, for eksempel, så skal jeg ikke på overførselsindkomst. Så må jeg gøre det, jeg kan. Og hvis jeg har en kapacitet, der antyder, at jeg kan mere end det, så har jeg en lille smule følelse af at være forpligtet til at udnytte det. Og det må jeg have nogen til at hjælpe med at fortælle, hvordan jeg gør, og derfor læser jeg. Og jeg havde den første følelse, da jeg arbejdede på et bureau i 1998-99, følelsen af at være utilstrækkelig med viden. Og det var måske frygtdelen, det var at komme i en situation, hvor jeg tænker, nu skal du løse en opgave, som du faktisk ikke kan. For du ved faktisk ikke, hvordan du skal gribe den anden. Så må man jo søge hjælp, og hjælp, det kan man få på en skole, eller hos kolleger, eller andre. Og derfor så har jeg haft som en lyst til at læse, har været drevet af, at være i stand til at varetage de opgaver, jeg skal i livet og mit arbejde, og samtidig en lyst til bare at blive klogere på et eller andet, og forstå, hvad der sker. Okay, men så bliver jeg jo nødt til at spørge dig. Fordi
Det lyder også som om, at du har hele tiden haft følelsen af at have potentialet eller kapaciteten til at kunne frembringe den viden, men der må også have været stået nogen i ryggen og sagt, det kan du godt. Ja, det er der. Hvordan har den oplevelse været? Den har været fantastisk, og det var det, jeg nævnte kort, da jeg var så privilegeret at komme ind i det udviklingsprogram. De både fortalte os, at her er der nok et område, hvor du ikke har specielt gode forudsætninger, så her skal du være opmærksom på, her skal du dygtiggøre dig. Og når du så havde forudsætninger for at sige, det kan du godt det her. Selvfølgelig kan du det, fordi du har lavet det her, og du har gjort det, og du har læst det, og så videre, så derfor har du alle forudsætninger for at løse det. Så på den ene side har man nogle mennesker omkring sig, og det har jeg også, både familie og faglige venskaber og relationer, som fortæller mig og indikerer det tror vi på, du kan. Så tror jeg også selv på det. Vi har alle sammen den lille trold, der sidder i baghovedet, så det kan du ikke. Eller nu skal du passe på, fordi det er ikke sikkert, at du kan det her. Og den trold kan være bruge positivt til at drive sig til og så forsikre sig om, at jeg som menneske kan det her ved at læse nogle artikler, eller læse noget andre har sagt osv. Så det er en kæmpe hjælp, at vi er støttet af nogle mennesker, der tror på os. Ja, men vi er også nødt til på en eller anden måde selv at have en fornemmelse for, når vi når til et punkt af her, det er min grænse, det kan jeg ikke det her. Altså hvis jeg er kirurg, eller jeg er pilot, og jeg når til det punkt, så skal jeg ikke starte maskinen og flyve, hvis jeg er usikker på, om jeg rent faktisk kan få den ned igen, eller skære i patienten, hvis det er sådan, jeg er usikker på, om jeg kan løse den her. Der skal man altså have man skal ligesom kende sine egne grænser også. Og den kender du ikke, altså du ved ikke rigtigt, hvad du ikke ved, før du er gået i gang med at læse. Altså grund til at også tøver lidt, det er nok fordi, jeg møder jo rigtig mange forskellige typer af mennesker i mit arbejde, og rigtig mange forskellige samfundslag, og folk, der har taget forskellige former for uddannelser, og nogle gange så kan jeg godt blive i tvivl om, hvor meget der er sikkerhedsnet, og folk, der bekræfter en, og hvor meget der er reel kapacitet. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Tænker du på i forhold til, hvorvidt du er dygtig, eller i forhold til, hvad du har lyst til at læse? Ja. Altså, jeg tror, der er rigtig mange, som sidder og tænker, men det er jo ikke noget for mig, fordi jeg er jo netop en af dem, som Karl taler om, som bare ikke har haft grundforudsætningerne. Ja, okay, så er jeg med på, ja. Og det er rigtigt, altså der har jeg måske været en lille smule naiv nogle gange i mit liv, og det tror jeg har været meget sundt, altså jeg har prøvet at se, kan det her bære, og nu kan jeg ikke lade være at drage en analog til innovation, men altså, nogle gange så er vi også bare nødt til at bevæge os ud i et område, vi ikke har været i før. Ellers vil vi aldrig komme til månen, for eksempel. Vel? Vi er jo nødt til at prøve, og så kan vi jo prøve os frem sådan bundnaivt og tåbeligt, og så bevæge os helt ud på midten af søen, selvom vi godt ved, at is måske ikke kan bære. Eller også skal vi tage et skridt ad gangen og føle os lidt frem. Og det er nok sådan lidt mere tilhænger af det der med, at lad os nu prøve at træde derud. Se hvad der sker, og så korrigerer vi vores handlinger, eller vores veje, vi vil gå, afhængig af, hvad vi møder, når vi går frem. Har du så nogensinde prøvet, at det er gået galt? Altså, du er gået gennem isen? Ja, men jeg overlevede heldigvis. Altså, vil du fortælle om det? Jamen, jeg tog et job på sådan et bureau, hvor jeg tænkte, det kan jeg godt. Jeg sluttede med det højeste gennemsnit overhovedet på uddannelsesinstitutionen nogensinde i Lyngby dengang. Og det var jeg selvfølgelig meget stolt af. Jeg følte lidt, jeg kan. Altså, der er ikke det, jeg ikke kan i verden. Nej. Og så fik jeg et super, super spændende job som kommunikationsrådgiver på et kommunikationshus dengang. Og der tror jeg skød for højt. På et tidspunkt erkendte jeg, at det her, det er simpelthen, jeg er simpelthen ikke klædt nok på fagligt. Jeg sidder over for nogle mennesker. Jeg husker, jeg havde et møde i München. Jeg skulle koordinere nogle aktiviteter på tværs af landene, og jeg tænkte, det her, det er simpelthen ikke dygtigt nok til, der er nogen, der er altså, så meget skarpere, end jeg er, og ved så meget mere, og jeg føler, at jeg kan bidrage. Og det var en utilstrækkelighedsfølelse, der ikke var særlig rar. Og der måtte jeg ligesom trække mig tilbage. Det var også det, jeg følte behovet for at læse. Finder TDC, går ind i TDC og får så min HD, og føler mig senere meget bedre klædt på til at håndtere sådan nogle opgaver. Og det var nok et udtryk for, her der er jeg gået for langt. Når du når ud til et eller andet punkt og konstaterer, at det her, det bliver for farligt. Altså søg derhen, hvor der findes viden om, hvad man så skal gøre, og åbne op for, at nogle andre kan vide noget, jeg ikke selv ved. Men
har du så følt, at der har været en form for sikkerhedsnet? Fordi jeg synes også nogle gange, at man står i det lidt alene. Ja. Altså følelsen af at være utilstrækkelig, og prøve at løse noget, og hvis man viser, at man ikke har styr på det, eller hvis jeg har vist, at jeg ikke har styr på det, eller ikke ved nok om lige præcis det område, så fremstår man jo også inkompetent over for sine chefer. Gør man? Det kan man i hvert fald gøre jo. Men det er jo sådan en, og det er virkelig essentielt det her, fordi du begår en fejl, er du så inkompetent. Eller hvis du ikke ved det, du skal vide, eller... Men det er super, super væsentligt det her. Altså, jeg mener jo ikke nødvendigvis, at fordi man begår en fejl, at så er man inkompetent. Tværtimod, du kan jo tage en kalkuleret risiko og sige, nu går jeg den her vej her. Jeg er helt sikker på, at den amerikanske rumforskningsorganisation NASA oprindeligt var helt vidst om, at det kunne gå galt, at de sendte nogle folk mod månen. Men de træffede beslutningen om at tage det ud alligevel. Hvis de har været der. Kan man diskutere, der er alle mulige teorier om det. Men der er jo i alle mulige niveauer af vores liv nogle situationer, hvor vi tager en kalkuleret risiko, og hvor vi kan fejle. Og hvis ikke vi tager den risiko, så bliver vi for det første ikke dygtigere og bedre til det, vi gør nogensinde. Fordi hvis vi bare er inden for vores comfort zone altid, så udvikler vi os ikke. Men vi tager den jo velvidende, det går galt. Yeah. Og jeg tror, en innovationsafdeling, hvor vi snakker teknologi, som vi studerer ude på DTU, eller om det er i livet, tager på jordomrejse alene som ung menneske, er også forbundet med risici, og kan gå galt, men vi gør det af en eller anden grund. Og der tror jeg, at det er vores omgivelser, hvor man tilbage til et spørgsmål, hvem skal støtte os? Altså det er jo vores familie, som det allernæreste og venner, men det er jo også den organisation, du er i, som skal have et værdisæt, der gør, at det er okay at fejle, for eksempel. Men er det noget, der har været vigtigt for dig, når du har været en arbejdsgiver, at du kunne mærke, at der var en tryghed i at kunne fejle og lære undervejs? Er det noget, du har tænkt over? Ja, jeg har ikke nødvendigvis valgt organisationer, hvor det er tilladt at fejle. Jeg har tilladt mig selv at gøre det alligevel. Og det har nok også kostet mig noget anerkendelse og nogle positioner. Det har det sikkert. Jeg har til gengæld altid forsøgt at... skal jeg på, jeg siger ikke, men jeg har altid forsøgt at finde nogle organisationer, hvor at vidensniveauet er højt. For så ved jeg, at der er hjælp at finde. Og de snakke, du taler om her, hvor man både udforsker og diskuterer det, som allerede er, og så videre, er det nogen, der altid foregår på kontoret? Nej, det er det ikke. Det er det ikke nødvendigvis. Og det er jo igen en diskussion om, kan man overhovedet diskutere work-life balance, eller har vi bare et liv, som Morten Albæk jo agiterer meget for, at vi bare har, og vi er et menneske, uanset hvor vi er henne. Vi bør ikke skille så meget mellem det ene eller andet miljø, vi er i. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi mødes jo også som kolleger i forskellige miljøer, og vi har nogle formelle miljøer, vi er i på arbejde, og så har vi nogle mere uformelle miljøer, vi er i, hvis jeg har forstået spørgsmålet rigtigt. Og det er klart, altså... Men det er også et spørgsmål om, er du på arbejde inden for de 37,5 timer, du er på arbejde, eller ånder du for den mission, du er på? Og det har jeg nok altid været sådan meget, jeg tror, jeg har været meget dedikeret omkring det, hvor jeg har arbejdet. Jeg har synes, der har været en mission med det, jeg har lavet, i højere grad, end der har været en titel, jeg sådan ligesom skulle beskytte. Og der er det jo mange gange et meget homogen miljø, vi er i på vores arbejde, og der får vi jo ikke testet alle de vinkler. Altså den diversitet, der skal til for, at man får kortlagt nogle forskellige vinkler på problemstillingen, den er jo ikke altid til stede lige præcis den afdeling, du sidder i ude på arbejde. Så må du diskutere den over frokostbordet med nogle kolleger fra den afdeling, eller også må du være på et eller andet cykelhold eller løbehold, hvor man så mødes kl. 15 og løber med nogle mennesker, man aldrig vil ses med. Eller på en skole, DTU, hvor man mødes med nogle mennesker, man heller ikke forventeligt havde delt problemstillinger med. Og det tror jeg er vigtigt. Selvom Karl er salgsdirektør og selvfølgelig har fokus på at sikre en kommerciel vækst i virksomheden, så har han også en del holdninger til, hvordan vi kan skabe bedre og mere miljøvenlige løsninger. For Karl mener, at vi driver så meget rovdrift på naturen, at jorden er ved at bukke under. Der var lavet en strømforbindelse mellem Kristiansand og Hirtshals, så vi kan aftage grøn strøm fra Norge
for vand, så samtidig levere en hulens masse grøn strøm, når der er vind i Danmark. Når der ikke er vind i Danmark, så kan vi trække den fra Norge. Så du kan få et rigtig, rigtig godt CO2-footprint på dit datacenter. Men det er vel kun, når man bruger strøm. Hvad sker der, når I leverer jo en service, hvor der skal transporteres data igennem det device, den teknologi, som I lægger ned i jorden. Ikke? Der skal også strøm til det. Der skal strøm til det, men der sker jo også noget, når vi skal se 45 minutters Netflix. Ja. Altså, hvad har I sådan tanker om det, og hvad for et ansvar er det, I har over for det? Jamen, jeg tror, det er svært at lave noget sådan lokalt, decentralt. Altså, det man som selskab, og vi som selskab må forholde os til, det er, i hvilke områder af verden har man adgang til grøn strøm, grøn energi. Vi har den selv, fordi vi har vind i Danmark. Vi har den bare ikke hele tiden, desværre. Så når ikke vinden blæser, så skal vi have den et andet sted fra i Danmark. Og der har man den i Norge, for der kan man lagre den grønne strøm, fordi man kan lagre vand. Du kan lagre vand, så kan du lade vandet løbe ned igennem de her dæmninger og turbiner, når det er, at der er behov for strøm. Hvad er det, der er særligt sådan CO2-skadeligt? Jamen, det er, når man skal nedkøle og drive de her datacentre. Ja. Det kræver en hulens masse strøm. Det er simpelthen det? Ja, det er det primært. Okay. Det er der så når vi snakker om, at det er vildere at se 45 minutters Netflix, end det er at flyve så er det datacenteret, hvor at streamingtjenesten kører på, i højere grad, end det er den transmission, der sker i fiberledet. Hvis vi kigger på Norden som politisk organ, som samfund, altså vi har jo alle forudsætninger for at have bæredygtig strøm, hvis vi bare kunne finde noget samarbejde. Hvis Norge leverede deres vandstrøm, og svenskerne har jo noget atomkraft, som principielt er ren, altså meget ren energi. Vi har vind, og Tyskland har sol. Og hvis ikke det var sådan, at nordmændene skulle have dobbelt så meget for deres kilowatt strøm, når de sender den til Danmark, end Danmark kan få for den, når vi sender den til Norge. For nordmændene har jo forstået, at de har hele tiden strøm. Danmark har kun strøm, når vinden blæser. Så nordmændene skal have næsten dobbelt så meget for et kilowatt strøm, og de sender den til Danmark, end Danmark kan få, når vi sender den til Norge, for Norge behøver den jo ikke. Hvis vi skal være sustainable, så skal vi nok prøve at sætte vores kapitalisme en lille smule på hold og sige, nu gør vi det her for naturen, og så må vi sørge for, at en forudsætning for alt, hvad der er forretning og civilisation, det er, at der er strøm. Og så må vi jo altså sørge for at udnytte de naturlige kilder, der er i det område, man er ved at samarbejde. Men det er jo også som mennesker, der har sat en grænse, der hedder Norge, Sverige, Danmark og Tyskland. Det er lidt fjollet, at vi har energikilderne, men vi er ikke i stand til at udnytte dem på en sådan måde, politisk, finansielt, at det kan drive vores samfund. Det er jo ærgerligt. Karl studerer en Executive MBA på DTU, og jeg oplever en mand, der er ekstremt nysgerrig og i konstant bevægelse. Faktisk når vi under interviewet at bevæge os hele vejen rundt om bordet, og ender til sidst udenfor i Hareskoven, som er Karls baghave. Så du optager? Der var lige en fugl. Og det her, det er sjæleplejen. Der er virkelig også dejligt. Og de her sten, de er flere hundrede år gamle. Nu går vi op igennem her. Ja. Jeg håber, at de hvide skruer, de kan holde det. Altså det er mit frirum. Altså mit sjælerum. Ja. Det er altså ligesom om det giver anledning til refleksion, når man er i naturen. Og skoven er et sted, vandet er et andet sted, og nu er det så skoven, der ligger her. Men du nævnte nemlig også på et tidspunkt, da vi snakkede derinde, at det jo ikke kun er den faglige udvikling, som optager dig, men der er også noget personudvikling. Ja. Apropos at gå herude i skoven. Ja. Altså, hvad fylder for dig? Er der nogle ting, der udfordrer dig eller bekymrer dig? Jeg er ret utålmodigt anlagt, for eksempel. Hvor griner du? Men det er, og det er ikke altid lige forenligt eller hensigtsmæssigt, hvis man skal være der for sine børn, for eksempel. Og der kunne jeg godt fornemme, at der er nogle tidspunkter, hvor jeg ikke skal have travlt. Hvor jeg bare skal ligesom være og lytte. Og det har nok været noget af det, jeg har skulle udvikle mig mest på. Det er ligesom at måske lige vente lidt og få mine børn med mig og få mine omgivelser med mig. Ja. Fordi jeg er hurtigt videre. Altså,
på mange måder også følelsesmæssigt. Altså, hvis jeg har haft en diskussion med piger, eller uvenner eller andet på en eller anden måde, altså, så kan der gå en halv time, så er jeg videre. Altså. Men er det, fordi du er drevet af det næste, eller er det, fordi du er drevet af at få det løst, eller hvad er det er nok en kombination af begge dele. Altså, også det der med, at vi er nødt til at komme videre. Altså, vi kan ikke blive hængende her. Altså. Hvorfor ikke? Fordi hvad vil der ske, hvis man bliver hængende? Ja, hvis man har haft en diskussion, og den ikke er blevet afklaret, og ikke kan afklares, fordi man bare er så uenig, så vil vi måske i virkeligheden blive ved med bare at hævde det, vi selv mener er det rigtige. Ikke? Altså, men det kan jo også være emotionelt, ikke? Hvis man er ked af det, eller frustreret, så er det jo ikke altid, at man bare kan gå videre. Nej. Og det er også, og det er rigtigt. Ja. Altså, og der kan det godt være nogle gange, at der skal man have lov at give det tid, selvfølgelig. Altså, og der er utålmodigheden fjollet. Men jeg er nok også typen, som bare siger tingene, som de er, tænker jeg lidt. Ja. Og derfor så, hvis jeg fornemmer, at nogen i min omgangskreds, eller på arbejde, eller hjemme, går og tumler med et eller andet, altså, så kan jeg godt blive sådan rigtig irriterende ved med at spørge til det, indtil det ligesom kommer frem. Du må ikke være hæmmet i din tilgang til spørgsmål og kommentarer af frygten for at fejle. Fordi jeg har, og det kan mine studiekolleger og arbejdskolleger helt sikkert bevidne, sagt mange mærkelige ting. Altså, og konstateret bagefter, ej Karl, det var nok ikke lige... Altså, det var ikke så smart. Nej, det kan jeg godt se bagefter. Kan du ikke være sød og give et eksempel på det? Jeg kan sådan buse frem med nogle ting, og måske fordi jeg ikke lige havde nået at sætte mig ordentligt ind i det, eller sådan, altså... Så det er en helt simple fejl. Fordi man tidsmæssigt ikke har haft tid til at sætte sig ind i noget. Jeg går ikke så meget op i det, fordi det må godt ske. Ja. Det værste, der kan ske for mig, det er, hvis jeg begår en fejl, hvor det kommer andre til skade. Det har jeg simpelthen forfærdeligt med. Altså. Ja. Måske er nogle af mine fejl, at jeg bruger for lang tid nogle gange til at tænke mig, altså, om, hvor jeg har nogle studiekammerater, og siger, Karl, nu må du holde op. Altså, nu har vi undersøgt det, nu må vi ligesom komme videre, eller har nogen på arbejde, så jamen, så længe kan du ikke bruge til at tænke over det her. Altså, det er da meget sjovt, at du på den ene side er sådan en, der hele tiden insisterer på at bevæge dig fremad, og på den anden side, så er du faktisk også den, der trækker i håndbremsen. Ja, og ikke for enhver pris, vel? Altså, nej. Det er det. Altså, nej. Og så er der også, når vi har med så store forretninger at gøre. Ja, den større risiko, store hvis investeringer, man laver nye ting. Så der skal man også tænke sig om, inden man investerer fiber i en eller anden strækning. Jeg havde en kæmpe god idé at etablere fiberinfrastruktur på Svalbard. Og jeg skulle lave en business case, og den kom bare aldrig til at hænge sammen. Og så prøvede jeg. Det har jo ikke sammen. Altså, jeg havde alle mulige kunder, der kunne, men i sidste ende, så var der for meget usikkerhed i det. Men okay, så fik vi testet det af, ja. Ja. Og så trække i håndbremsen. Ja. Du har været meget direkte, og det synes jeg har været godt. Det synes jeg egentlig har været fint. Men jeg tror, altså, jeg har måske ikke selv fundet ud af, hvorfor, men der er jo et eller andet, der driver os og driver mig til at blive ved med at ville læse, også i en alder af 47 år. Og ja, der ligger noget i forhold til, at jeg gerne vil vide, hvad der sker inden for min egen faglighed som det nyeste. Og der ligger også noget frygt for at blive overhalet af nogle kinesere eller nogle andre, som bliver dygtigere og sådan noget, ikke? Men der er også et eller andet nede bagved, tror jeg. Og det ved jeg ikke, hvad er. Altså, og måske er det også det, der driver lysten til at søge. Altså, ja, for hvis du bare havde svaret, så kunne du også... Så kunne det være, at jeg tog mig til tanke med. Ja, præcis. Ja. Så det er sådan en selvopfyldende profeti nærmest, at dermed, at vi bliver ved med, at det er måske søgen efter, hvem vi er og hvad vi kan. Og jeg har prøvet at blive bedt om at stoppe i en virksomhed en gang. Ja. Og hvor min forfængelighed fik et ordentligt knæk, og det var ikke en god følelse. Indtil jeg ligesom kommer helt ud af det, og der ikke kommer nogen mail ind længere. Der er ikke nogen rejser, der er ikke nogen aktiviteter. Og så solgte jeg den ene bil og købte en super lækker cykel. Og så begyndte jeg at opsøge mit professionelle og private netværk til kaffemøder. Ringede til mennesker, jeg ikke havde set længe, eller som jeg havde set, men som jeg nød at være sammen med, og synes var inspirerende sammen med, for at høre, hvad fylder deres hverdag. Og for at få indsigt.
Og der cyklede jeg ud og kom i cykeltøj nogle gange på de her caféer, og folk sad og kiggede mærkeligt på mig. Altså, men jeg synes bare, det var fedt at opleve naturen. Så jeg søgte nok tilbage til det mere basale, da jeg kom i den situation. Altså, nu siger du fik et knæk på forfængeligheden. Ja, hvis du bliver bedt om at gå. Ja. Altså, hvis jeg som ambitiøs menneske synes, jeg gør det rigtigt der, hvor jeg er, men er uenig med min arbejdsgiver på det tidspunkt, det er jo nogle år tilbage, og for det vedkommende er højere placeret i organisationen, og så kan jeg vedkommende jo bede mig om at gå, og så tænker jeg, okay, altså, er jeg ikke dygtig nok, eller altså, har jeg gjort noget forkert? Eller... Men du fik vel en begrundelse, gør det ikke det? Jo, men det er ikke nødvendigvis sikkert, jeg var enig i den jo. Nej, altså, nej. Og så måtte jeg jo tilbage og reflektere over, er der noget, jeg har kunne have gjort anderledes? Er der noget om det, og er det mig personligt, eller er det... Altså, der er mange overvejelser i sådan en situation. Hvad nåede du frem til? Jeg nåede nok frem til den konklusion, at vi ikke nødvendigvis skal være enige alle sammen, og der er forskellige måder at håndtere en situation på, eller en forretning på. Og du ville selv have gjort det anderledes? Ja, og det ville jeg stadig have gjort. Ja. Så du ked af det? Ja, det gjorde jeg også. Jeg blev lidt såret på en eller anden måde, men følelsen var ikke så god i første omgang. Refleksionen og tiden efter var fantastisk. Så du følte, du lærte noget af det? Ja. At blive revet ud af den der meget fokuserede hverdag. Jeg følte faktisk, at jeg begyndte sådan at tænke lidt igen. Altså, jeg havde tvunget mig selv ned i et fokus, i et snævert synlighed, som vi talte om tidligere. Og pludselig følte jeg, at jeg begyndte at tænke igen. Og der var også nogle ting, hvor jeg tænkte, okay, der ville jeg nok have grebet den situation anderledes an. Og det kan godt have ændret udfaldet af det forløb. Og det må jeg jo erkende. Altså... Jeg har selv prøvet det. Og jeg bliver faktisk en lille smule rørt af det, fordi jeg genkender fuldstændig den der følelse af, hvis jeg nu bare havde gjort det der anderledes, så var det endt anderledes. Og det ved vi aldrig. Og det kan man ikke vide en skid om. Man kan ærge sig over det, man kan tænke, at man selv ville have gjort det anderledes, hvis man havde siddet i samme position, eller hvad det nu er. Og man kan aldrig vide, om det var, fordi man ikke performede godt nok, eller hvad det nu end har været. Ikke? Men det der med at komme videre derfra, selvom at man... jeg har i hvert fald selv været rimelig privilegeret og altid har fået tilbudt jobs. Jeg har aldrig selv sådan skulle opsøge. Der har altid været nogen, der synes, at jeg var dygtig til noget og kunne bruge sin sammenhæng. Men alligevel, så kan det godt gøre ondt lang tid efter. Det kan det. Selvom at man får løftet sig videre ind i en ny sammenhæng. Hvordan oplevede du det? Jeg oplevede, det blev en form for energi i stedet for. Og det vil sige, at jeg satte mig som helt konkret til, okay, du skal ikke sidde og glo ned i gulvet her. Du ved, du skal være sammen med andre mennesker. Du skal have i hvert fald 3 kaffemøder om ugen med nogle mennesker. Og du skal ud, og du skal holde din træning. Og jeg havde sådan altså nærmest en ret struktureret hverdag, selvom jeg ikke havde nogen forpligtelser. Jeg har ikke noget økonomisk problem. Men jeg havde heller ikke noget job. Så jeg havde ikke den anerkendelse ude i omverdenen, der ligger i at have et job. Og jeg oplevede fyret, kan man sige. Ikke? Så det, der drev mig, det var at komme... Altså, en form for systematik og struktur i hverdagen, hvor der også var plads til refleksion og fordybelse. Altså, jeg tror, der gik fra det øjeblik, at jeg ligesom sluttede der, hvor jeg var, til jeg nåede til et punkt, hvor jeg havde lyst til at arbejde igen. Jeg nåede simpelthen dernede, hvor jeg ikke havde lyst til at arbejde. Altså, det gider ikke arbejde. Eller jeg kan ikke lige nu i hvert fald. Jeg følte ikke, at jeg bidrager med noget med værdi. Der tror jeg, der gik en 3-4 måneder. Og så ligesom så tænker jeg, nu er jeg ved at blive kvalt. Nu skal jeg ud og lave noget, nu skal jeg ud og bidrage, og jeg synes, jeg havde set nogle nye visioner. Og så gik jeg i gang med at opsøge nogle muligheder. Og der var det så, at jeg tilfældigvis fik kontakt til Martin igen, som sad i Norge. Og så kom jeg op, så sendte han 2 flybilletter, og så tog jeg det op, og så har jeg været der siden. Altså, så det har været lidt tilfældighed også, der gjorde det. Jeg tror, alle har prøvet det. Helt seriøst, jeg tror, alle har prøvet på en eller anden måde den der følelse af at være ked af det eller skuffet rent professionelt. Vi har prøvet det på forskellige måder, og det der, tror jeg, det der styrker os, det er, hvordan vi håndterer det efterfølgende. Og hvor gode vi er til at reflektere over, hvad det er, vi skal gøre mindre af fremadrettet, og hvad vi skal gøre mere af. Jeg tror, det er. Og det er vel læring og uddannelsens smukke ansigt, ikke? Altså, hvad skal vi gøre med? Hvad skal vi gøre bedre? Hvor findes den viden, vi vil have og brug for? Og med de ord, så vil jeg sige tak. Karl Tak. Holte Jensen. Høngård. Holte Jensen.
Tak, Sofie. Selv tak, Sofie Bæk. Det var en fornøjelse. TechFolk er skabt af Center for Livslang Læring på DTU og finansieret med hjælp fra Automønstrets Fond. Denne gang var TechFolk sat sammen og fortalt af Sofie Bæk. Følg os på LinkedIn og lyt med, når vi går på jagt efter flere mennesker, der kan inspirere os til at lære noget nyt. For som du ved, så er det aldrig for sent at lære noget nyt. Og hvis du kan lide det, du har hørt, så anbefal os endelig videre.